Her har vi choice. Og det er 6 måneder siden, at choice sidst skiftede pels. Som man kan se her nederst i billedet, så har jeg været ved at trække hårene af hende. Joyce er altså en golden doodle. Hun er vel snart 4 år. Hun havde valpe, som flyttede hjemmefra for 6 måneder siden nu. Så det vil sige, at pelsen her, den er 6 måneder gammel. Den nåede at bruge i den her små 10 cm længde. Og så dør den. Og som I kan se, så er den lige til at trække af. Det er lige så nemt at gøre, som det er på en labradoodle første generation. Hun er altså en golden doodle første generation choice her. Og det er en 6 måneder gammel pels. Jeg kan faktisk tage det hele af, tror jeg. Som I kan se her, så er der stadigvæk sådan noget underuld. Det er ikke den rigtige pels. Og den vil faktisk også gerne af. Choice er i dag tilpas våd og beskidt, og derfor så er den nemmere at trimme. Det er simpelthen sværere at få en helt ren pels. Så i dag har det småregnet, og hun er lidt fugtig. Og det hjælper, når jeg skal trimme hende til. Jeg har nemmere ved at få ved hårene, end hvis de var rene og glatte. Hun laver så nærmest nogle totter. Det vil sige, som I kan se her, så har jeg valgt ikke at redde hende, inden at jeg rykker det her af. Det her hår, det kan også reddes af, så vil det bare tage lang tid. Så vil det tage nogle uger, og man eventuelt havde pels hår på sit tøj og i sine omgivelser. Bare en smule, ikke ret mange. En lille smule. Der var lige en, der blev forskrækket.